Hej venner, velkommen til den her video. Aaron og Muse, men i dag Muse er han ikke. Og i dag der laver vi den bedste video for Pokémon and Toys and fodbold. Og i dag er det fodbold. Og jeg har en pakke her, som vi skal åbne i dag. Og jeg glæder mig til at åbne, fordi for en pakke så får man altså 6 kort. Og jeg glæder mig til at vise den her video for jer, fordi jeg er spændt for at vise den her. Fordi faktisk, så vil jeg i morgen, den på torsdag, der skal jeg faktisk vise det her video til min klasse faktisk. Når vi skal spise faktisk. Og der er nogen, der kender, at jeg er den bedste spiller her i klassen faktisk. Det ved alle faktisk. Så hvis vi kan komme i gang, så er det bedst, fordi jeg glæder mig vildt meget til at se den her park. Og jeg glæder mig, når Niels han kan grine eller Cooper. Godt. Jeg har lige åbnet den. Så vi har en for Bayern. Og Manchester City, PSG, Arsenal og Napoli. Portugalese. Og her. Den her. Så lad os se korten. Vi har Matthäus Briminelx. Og vi har, jeg fik ham, Lernos Singers. Han er den bedste her på Napoli. Og helt ærligt, hvorfor får jeg gode spillere? Gabriel. Og den her, det er Hotmar Kroos. Oj, det gør du bare ikke. Kevin De Bruyne. Helt ærligt. Jeg er god. Og Kevin Volland. Så jeg har fået de her fodboldkort. Og hvor de er gode. Jeg elsker dem. Og vil I se min kort fra i går, jeg fik af bunken. I går, der fik jeg faktisk den her bunke. I går fik jeg åbnet kort. Det var Marchet Sanchez. Og jeg fik Juan, min søn. Det er mærkeligt. Og jeg fik Manuel Neuer. Nu har jeg 2 af Manuel Neuer. Den ene, Rasmus, han har givet mig en. Og den næste, det er Viger Wansters. Og den andet, det er Andrea Silva. Og den sidste, det er for Real Madrid. Og han er anden bedste spiller for Real Madrid. Og han er mod Neymar, og det er Grand Bale. Se her. Grand Bale. Og faktisk, så vil I se, jeg har faktisk Dybala's fodboldtrøje. Vil I se den bag? Se. Og jeg glæder mig helt meget til at vise, hvad mine fodboldmennesker hedder. Nu har jeg sagt, hvad de hedder. De her fodboldmennesker. Er det rigtigt? Så skal jeg fortælle mine rigtige fodboldspillere, som jeg har. Den her, det er bare ikke noget. Så for Juventus, så har jeg Marley Pjanic. Og for den anden for Juventus, det er hele Juventus bunke, men lige meget. Og det er Giorgi Cellini, som er italiensk. Og det andet, det er Leonardo Bunic. Han er også italiensk. Og den tredje, det er min yndlingsspiller, som jeg har fortrøjet. Paulo Dybala. Han er argentinansk, men han er italiensk. Og den tredje, det er Andrea Barzili. Han er også italiensk. Og den her, det er den bedste på Juventus. Det er Gonzalo Higuain. Han er Argentina. Og der er 2 fodboldspillere her på Juventus, og det er Stepan Di Chester og Patrick Evra. Og jeg har en, som er nummer 12 for Juventus, og det er Alexandre. Og den igen, Titilian. Og den anden bedste målmand i hele fodbold, det er for Juventus, Buffon.
Det er Sheffield faktisk. Og de 2 anden første bedste fodboldspillere for Juventus, det er Paulo Dybala og Gonzalo Higuain. Og nu er der 3 fodboldmennesker, som er italiensk. Det er Leonardo Bunic og Andrea Barzilio Cecilien. Og nu kommer det for portugalsk. Der kommer Rui Patricio, en målmand. Og der kommer Bruno. Der kommer også Alan Ruiz. Og nu kommer Dortmund fra Tyskland. Germany. Julian Weigis. Se. Og den anden, det er Gonzalo. Og den tredje, det er Mario Gonsen. Og den her, det er en for Japan. Det er Shinji fra Dortmund. Og nu kommer Real Madrid hold. Jeg skal lige tage den her fra Madrid. Karim Benzema. Og Dani Carva. Og Graham Bale. Og Luka Modric. Luka Modric, han spiller alt for meget for... Han spiller sådan pas. I kan selv se pas 100. Se her. 100 pas. Og Graham Bale, han har 100 speed. Kan I se det der? Det er faktisk for Champions League, det her fodboldkort. Og Mathias og Ganso her. Han er god til skill faktisk. Og Wendell, han er bare god til speed. Og man så Ozil. Santiago. Stepan Kister. Og Nikolajs. Og Felipe Luis faktisk. Og Aaron Ramsey. Jeg hedder selv Aaron. Og Aaron Ramsey igen. Og 2. Helt ærligt. Og jeg har mange. Og dobbelt Koke for Atletico Madrid, som er Spanien. Og Andrea Guardona. Jeg har 2. En er speciel. Og Frank Ribéry, som er Frankrig, som hedder også Frank. Og Stefan. Og Stefan igen. Og Daniel. Nu kommer Daniel som takler. Og der kommer den bedste på Bayern Munich. Arjen Robben. Diego Godin. Og nu kommer den målmand for Arsenal. Peter Cech. Jivan Henrik for Bayern. Og for Napoli, som spillede i 2010 nede ved Real Madrid. Det er Raul Albinio, som er Argentina. Nej, han er Spanien. Undskyld. Og Jack Wilshere for Arsenal og for England, fordi han er selv England. Og Lewandowski, Kubasland, Polen. Han er den bedste faktisk på Polen. Og Mark og Oscar Lewicz. Han er Sverige. Og Samuel Ultimol, Frankrig for Barcelona. Og Kalidou. Han er Frankrig også for Napoli. Og jeg har ham faktisk for fodbold. Jeg har også de baller med ham. Og Ronaldo Messi. Og Dion. Og Lucas Digne. Han er Frankrig også for Barcelona. Og det her, det er Kirill Panchest. Ej, den her video, den er alt for meget. Jeg ved det godt. Og Uzanan. Og Karim Frey. Og nu kommer de fra Bayern Munich. Thomas Muller and
Robert Lewandowski, King Konal. Og Konalko. Og Stipan Lichistir. Jeg kender hans efternavn. Jeg kender kun hans navn. Og nu kommer det for Barcelona, den tredje bedste. Hvem er det? Det kan I se her. Suarez. Og nu kommer det Chris Smalling. Og der kommer Wes Morgan, Robin Hood, som de er færdige med. Og Luciano Vieto, og Dawi, og Andrea Gomes. Jeg har 2 af ham. Han er faktisk portugalsk. Og Thomas Müller. Det er færdigt. Og Mark Hamsik. Andrea Guarden, som jeg sagde, en speciel. Ardan Tuaran. Jose. Og UEFA Champions League. Nelson. Ja, Nelson. Som min ven hedder Niels. Og Barcelona. Monaco. Basel. Og Club Brugge. Og Milik. Alan. Felipe Luis. Og Juan Fran. Og for Tottenham, Christian Eriksen, som er dansker, eller Ali, som er England, og Erik Lamela, som er Argentina. Og Manuel Neuer, som Rasmus han har givet mig. Og Julio Karen, som er en målmand, og Tualan Tazatas, Alexandre, og Jordan, Wes Morgan, og Nachir Cardi, Danis, og Ole, Adama Traore, Daniel Hø, og Mark Wonsor, som er, han spillede før i Rom i Italien, men nu spiller han i Paris, Germany. Men han er Brasil. Og nu kommer Christian Fuchs. Og nu kommer Michael Lahn. Og Christian Crazy. Jeremy. Louis Herning. Christian Eriksen. Kasper Lichest. Eller Chmanchil. Og det var den sidste, og det er en målmand for Tottenham, som er Frankrig. Hugo, som vi kalder for Emil og Ida i vores klasse. Nu skal jeg lige samle alle mine kort, og så skal I bare se, hvor meget de er. Jeg har faktisk 1000, ja, nej, ikke 1000, 100 af 45 kort. Fordi jeg fik 2 pakke. Det er derfor. Og Niels faktisk, han siger faktisk, at han har 1000 kroner. Det ved jeg ikke. Jeg er ikke hans familie. Kan I se det, hvor mange kort nu har jeg? Men de bliver mere større. Det kan jeg vise jer. Hvad var det? Den her, og den her. Den her, og den her. Den her, og den der. Hvordan er det, på? Prøv at se på.
Vi er ikke færdige endnu med have korten, men tak fordi I så den her video af Pokémon and Toys and football. Og den her video, den var football video. Og tak for at se med. Vi ses næste video af Pokémon and Toys and football. Vi ses.